gå i gang med at ligge ned. Så når vi tager over, så flytter I bare lidt. Hjælp med at ligge ned. Kom. Prøv at flytte den arm der. Og så det kan godt være, at vi lige skal skære dem lidt ned, så de passer lidt bedre med det her. Ja, har vi sådan? Jo, ja, men... Den her, den har nogle kanter. På tredje punkt, som muligt. Ja, de er lidt, stikker lidt langt fra.